Nej, jeg har ikke læbestift på. På det, hvad laver vi? Altså, Niklas han siger, at jeg har læbestift på. Ja. Så sidder vi og snakker om, at jeg drikker vin, og han drikker cola. Nu tror han, nej, det må man ikke, Niklas. Du kan se senere, ikke op? Senere, så tænder man, nej, prøv at høre. Så tænder man i her. Og så ryger proppen op, og så kommer der ting op af det. Og så ryger proppen af her, og så flyver der stjerner og sådan noget. Det er dronningen. Nytårsaften er det skidt, at se tilbage. Nej, det er dronningen. Det er dronningen. Det er lige, der bestemmer over Danmark. Ah. Ja, det så ikke. Niklas, det skal du ikke sige, når du skal til eksamen engang. Ah, det vil være uheldigt. Det er dronningen, det er en slidt skøge. Ja, det er klart. Niklas? Så sidder der sgu nok heller ikke, når han skal til eksamen. Nej, det er rigtigt. Det går fred. Det er vin. Vin? Du ligner altså en, der får banken. Du ligner en, der får banken. Du er helt blå her, Møje, fordi du har taget det stempel på. Hvad spiser du? Hvad spiser du? Ikke desto mindre, at Danmark er de nationer, som krisen har ramt mindre hårdt. Krisen har hjulpet os, og vi her i Danmark har velstand og opklaring